Jeg var i dag år gammel, da jeg fandt ud af, hvordan man bruger en skallineal. Så let's go. Så jeg tænker at lave en lille storytime, mens jeg laver min makeup til jul, så følg med. Jeg er jo arkitektstuderende, så jeg var i Totana Kok i går for at købe lidt ting til skole, så jeg kunne sidde lidt med det her i ferien. Blandt andet skulle jeg købe noget træpap, og det gør jeg så. Men de ark, man kan købe, det er 70 x 100 cm, så det er altså nogle virkelig store stykker pap, hvilket er svært at transportere på min syn. Totana Kok har derfor den geniale løsning, at de har et skærebord i deres butik, hvor de kan skære det i mindre stykker. Så der står jeg så i sådan 10 minutter og bare skærer løs i de der plader. Så kommer den her medarbejder hen til mig fra Totana Kok, og hun siger til mig, husk at bruge den anden side af skærelinealen, fordi den side du skærer på er aluminiumsiden. Hvor jeg sådan, og hvad vil det sige lige præcis? Så siger hun til mig, at den side skærer på aluminiumsiden, den hvor der står alle tallene på. Og den anden side bare er lavet stål, og det er egentlig den side, jeg skal skære på. Og den har jeg aldrig fået det at vide. Jeg har gået på den her skole i 4 måneder. 4 måneder, og der er ikke en eneste person, der har sagt til mig, du skal skære på den side af skærlinjen. But wait a second. Jeg burde måske lige nævne, at Totana Kok er sådan en tegnekunstnerartikler butik. Lige for kontekst. Men så, jeg lavede bare så mange ting, og sådan der, når ja, det vil så godt, lige vender den om. Så lægger jeg mærke til, fordi den samme dag, du skal faktisk købe en skærlinje til mig selv, og den skal jeg lige vise jer. Det her, det er den, ikke? Look, her. Der står Stainless Steel Cutting Edge. Jeg har bygget 3 modeller allerede i min studietid. 4 måneder, 3 modeller. Der er ikke en eneste person, der har sagt noget til mig. Ikke nogen af mine medstuderende, ikke nogen af mine lærere. Der har været sådan, og når I skærer, så skal I lige skære på den anden side, end der hvor tallene står. Jeg har jo altid skåret på den her side. Det er så, man bruger lineal, ikke? Man lægger på papiret, måler, skærer. Nej, det skal man sammen, fordi her, på den her ene lineal kan man faktisk se en forskel på de to sider. And I never knew. Like, come on, people! Jeg aner ikke, om det her det er bare sådan almen viden for sådan alle, eller for alle kreative mennesker, eller whatever. Sådan, jeg har aldrig hørt om det før i går. Pinligt, at lige en medarbejder skal sige til mig sådan, det skal altså skære på den anden side. Hun siger faktisk, husk at skære på den anden side, som om sådan, jeg burde vide. Sådan, nå, ja, tak. Så jeg tænkte bare, hvis nu I er nogle kreative mennesker derude, der skærer til modeller, eller arkitektstuderende, eller designer, eller whatever. Et lille juletip til jer, hvis I ikke vidste det. Og hvis I vidste det, hvorfor fanden har I ikke sagt det til mig? Anyways, det er jul, så glædelig jul, og jeg håber, I går på tippet. Og lad mig lige vide, der er noget, folk bare ved. Sådan, hvad?